Og endnu en nyhed i år, eller det var der også sidste år, et køkkensolsejl, men vi har udviklet lidt på det. Så nu det er monteret med lynlås på selve teltet og er i én samlet stang. Og fordelen ved sådan en køkkensolsejl, det er jo netop, at man kan stå herinde under og lave mad, vaske op og hvad man ellers det foretager sig her i køkkenet i ly for solen og for regnen. Hey, darling.